Hej YouTube, det er Flag her, og i dag der er det mail time, hvor jeg har fået en større pakke igen med en mindre samling. Jeg kan ikke helt huske, hvad det er. Jeg køber bare ting på nettet, åbenbart, men som I kan se, så har jeg fået sådan en boks her. Den har jeg købt af... Hvad er hans navn var? Hans navn var Mathias Gooms. Jeg laver et link nede i beskrivelsen, tror jeg. Han er sådan en dude, der henter ting fra Japan og får dem fragtet til Danmark. Og lige nu, der har han den der Mario og Luigi box hjemme. Så hvis nogen er interesseret, så kunne I for eksempel købe dem af ham. Men planen var, at den her bliver brugt som baggrund, hvor nu er Alone in Wallpix en af mine yndlings. Og så, jeg ved jo allerede, hvad der er i. Det står her på siden. Du får to packs. Du får den her seje case. Du får nogle sleeves, og du får en deckbox og de to promo cards. Så jeg ved ikke helt. En gang måske i fremtiden åbner den, men lige nu, der er den sådan rigtig flot til baggrund, tænker jeg. Og ikke at vælte det hele. Ja, det samme med Rise Skies. Den bliver jeg holdt lukket ind til at finde ud af, hvad jeg skal gøre med den. Og så, jeg ved ikke helt, om jeg vil nævne hans navn, men ja. Han har en channel, der hedder Mr. Whoop Whoop. Det laver jeg også lige et link ned i beskrivelsen. Han har holdt den her på hold, så den har jeg engang købt fra mig. Så det har jeg ladet ham få lov til. Vi tænker, han skal jo grade den her. Jeg tænker 8-9, og han håber selvfølgelig på en 9. Så rigtig godt kort, du. Charizard Gold Star. Men tilbage til mailtime. Jeg har lige åbnet den. Der har jo ikke kigget med endnu. Har den her binder, kan jeg huske så tydeligt fra min barndom. Fire Red Leaf Green. Også en af mine yndlings-Pokémon set. Så. Kan jeg bare gøre sådan her, så se, om vi kan se noget. De er smadret. Nå. Der er en Groudon EX. Scyther. Torterra. En Fernape. Torrentia Holo. Ja, der er lidt brugt. Det her ser brugt ud. Det ser kun excellent ud. Vil jeg se ikke, hvad er. Jeg må købe det fra et eller andet fra DBA for få penge. Så. Der er lige et fake kort. Luxus. Feraligatr. Typhlosion. Shard Holo. Endnu en flygarm. Beedrill. Nice Aggron. Barion. Lucario. Der er nogle sjove kort imellem. Men der er nogle fake kort imellem. Og nogle rimelig fucking døde kort. Jeg håber ikke, jeg har givet så meget for dem. Det tyder også på, at jeg har gjort. Nogle phantoms. Delta species. Er det en holo, Peter? Den skal jeg lige kigge på. Og den kommer i min mikro-holo-samling. Nogen, der har de her energi her fra det sæt her. Kontakt med alle. Jeg vil gerne have dem. Jeg gad godt have sådan... Ja, dem alle sammen faktisk. Bare eventuelt 5-6 stykker af hver. Hvis ikke flere... Nej, det er ikke mere. Guru. Godle. Kender jeg ikke de der... Jeg er ikke så meget inde i hvad det, Diamond Pearl sættet og... Hvad er det? Black and White, det er ikke så meget heller. Arcanine. Arceus Holo. For det der Arceus set. Jeg må lige tjekke op på, hvad det her det kostede for mig. Og et Holo Energy. Nogle McDonald's promos, tror jeg det er. Så... Det er en fed mappe. Jeg ved ikke, om det kunne være... bruge som baggrund. Det er sådan god. Det er okay. Jeg håber bare ikke, at jeg har betalt 1 milliard for det her. Men det må jeg lige tjekke op på.
Og for øvrigt den anden binder, måske se, om jeg kan finde den. Den store grønne binder her med alle de der, det kan I se i den anden video. Men det var sådan base set, jungle, fossil, base set 2. Ja, det kostede mig kun 450 kroner, og jeg fik nogle, ja, der fik jeg 334 holos, så ganske udmærket, dog i excellent til plus. Men ja, det er jo lige en kort video med min lille køb, og hvad der lige foregår med Jarosite her, og så fået den her som baggrund. Så ja, jeg håber I nød videoen, det har det været flaggy. Husk at like, subscribe, og så ses vi i næste video i, hvad jeg laver. Vi ses. Jeg sidder lige og ved at tage dem ud og kigger på nogen, der er i dårlig stand, som er i bedre stand. This dude, what the fuck, han har fucking tapet kort sammen. Så har jeg lige fået sorteret kortene her. Og den pile, det er rimelig døde kort. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med dem. Der var lige to McDonald's promo fra år 11. Der er altid nogle kroner slags værd. Dem her, den kommer jeg til at slippe op, fordi den er awesome og i med stand decent. Men er det en cool Arcanine? Så er jeg også i Growlithe. Også i pæn stand. Ja, den her, den er død. Den er creased, den der. Jeg ved ikke, om jeg kan vise jer. Ja, det kan se lidt. Bieber. Jeg ved ikke, hvad for et sprog det er. Tysk, ja. Og så nogle Holo Energies. Dem jeg også lige bare op og putter min binder. Igen, kontakt mig, hvis jeg har sådan en her. Eller, ja, andre types. Bare det fra det her set. Og det her, det er falske. Og den der fucking tapede satan. Og det her, det er dem, der er i OK-stand. Det er jo lige en kort video med min lille køb, og hvad der lige foregår med Jarosite her, og så fået den her som baggrund. Så ja. Jeg håber, I nød videoen. Det her, det har været flaggy. Husk at like, subscribe, og så ses vi i næste video i, hvad jeg laver. Vi ses.